Jamen det er en ren planteavlsbedrift på 150 hektar, inklusiv forpakning. Og vi dyrker engerbræs, og vi dyrker rejgræs, og byg og hvede, og samtidig raps. Det sidste jeg har fået, det er jo den silo her og snegl, og ellers har jeg jo et plantanlæg, der er lavet i 96. Det var sådan set det, der startede samarbejdet med Dankorn. Det var selve Ståbær, der var ude og både måle op og projektere, og var sådan set også næsten ude at sætte det op. Så det er fra den tid. Jeg har en fætter, der fik lavet et år før, eller to år før mig. Han lavede jo så to siloer, og han lavede det med korntransportanlæg og korngrav det hele. Og det fungerer fantastisk godt. Og så var det jo nærliggende at kigge på Dankorn, da jeg skulle lave det også. Og det er nok lige så vigtigt for mig, som at spare lidt i indkøbet, det er, at det bliver, hvis der sker noget med det, så bliver det lavet hurtigt. Det er første gang i år, jeg har haft en lille smule med områder på. Med de tre foregående år har der overhovedet ikke været noget. Altså, jeg ringer jo til Svend Erik, hvis der er noget, ikke også? Og noget af det kan han måske guide mig igennem, og ellers så kommer han meget hurtigt. Altså, der har ikke været noget. Det har fungeret fantastisk godt. Der har ikke gået en time, tror jeg, før de var og lave det. Så det er, jamen, helt sikkert, der er ikke noget at sætte en finger på. Det er mere ensartet tørret, end det, når det ligger på et plantør, ikke også? Det er jo blandet rundt med de områdsnegle, der sidder i. Så det har fungeret perfekt. Det har været tørt og fint, når det er kommet ud. Jeg må sige, at jeg har været ovenud tilfreds med den service, jeg har fået. Og det var jeg jo også for dengang, jeg lavede plantøjet op, også, da det var Åberg selv derude og lavede det. Også. Jeg kendte ham jo ikke også, og det fungerede perfekt.